står og tjekker en penge for at få det der chokolade, ikke? Det er simpelthen, jeg kan. Det er ikke. Nå, men med det sagt, så vil jeg sige velkommen til den episode af Grav et Hul. Episode 3 er det for mig. Prøv at lyde lige nu. Ja. Ego, hvad snakker jeg om, mand? Han har den tætte sukkershok jo, altså. Sukker rush. Jamen, det er alt for meget, det påske ikke, det er. Ja, det er Nu regner det, det ikke. Jeg har jo set det. Hvor fanden det, det bare regner, vildt, man. Det er bare altid mørkt og regner på den her server her. Skal det, fordi han prøver på at få, få os til at tænke på noget andet end hans problem med chokolade? Det er sådan noget. Nå, chokolade, ja. Har du fået tatoveret Spangsberg, eller hvad? Nej, ikke. Anton Berg ind over linden. Ikke nu. Nej, ikke nu. Satan, Maja, det gik i hul med at få bygget den der tårn der. Sådan en rigtig armarplade der. Hvad fanden skete der der, mand? Det var der ikke de før. De sulte mig lidt ud over, synes jeg. Hvor er muren blevet af? Nå, den er der stadig. Okay, fint. Ja. Ja, det er nok Maja, der er blevet højst indtil videre. Ja, det er lidt noget pis. Ja, vi konkurrerer jo skarpt og voldsomt om at blive højst og hurtigst. Ja, men min, min pisblok, den skal også bare vokse, altså. Nej, du skal ikke. Hvis du skal bygge så højt, så skal du kraftedeme ikke bygge grimt. Så skal du kraftedeme til at tage på stranden. Der skal lidt mønster på den. Prøv at høre, din basebane, det ligner bare et bjerg, der er blevet skrællet. Og så er der blevet sat vindue i. Det dur simpelthen. Det er jo en solid boring, altså. Ja, det kan det også godt være. Jeg har da vinduer, det har jeg da. Du har ikke engang givet at raffinere væggene, det er bare rå sten det hele. Hvad fanden er det for jer? Jamen det kommer senere ikke, det kommer senere ikke. Brian, sig noget til ham. Ja, det kan jeg også se, Brian, jeg kan også se det, jeg ved. Det sagde så det hele, det der. Så midlertidig borgmester er dit pligt at sørge for, at folk ikke laver pis på server. Hvad mener du, jeg er midlertidig? Altså, jamen, det er også en fast regering, jo. Ja, men altså, man er jo ikke fuldstændig valgt borgmester, før der har været et ordentligt folkevalg ved en regering, ja. Der er fadet. Vi har haft folkevalg. Prøver du at underminere mig nu med gags? Jeg troede, vi var boys. Vi har da stemt egentlig for, at det var ham, der var... Ja, Brian er der borgmester. Kami har alt muligt. Skal der folkevælges? Det har han da blevet. Altså ved en ordentlig... Ja, det var da nej, en ordentlig stemme. Men en ordentlig regering med afstemning og fyrværkeri og alt det der, altså alt det gode, altså det er det vigtige. Så bliver det ikke fyrværkeri, så er det godkendt. Uden fyrværkeri, så kan man ikke være, altså så er det ikke 100%. Jamen er der nogen, der har fyrværkeri nu, eller hvad? Der er ikke noget. Man kan jo ikke lade knip uden at komme over det hele, så er det ikke fyrværkeri, så er det ikke fejret, så er det bare sådan noget. Hold da. Det ved du godt, Brian, der må du sgu give mig ret. Okay, så går du lige ud og fyrer en raket af, eller hvad, eller hvad siger du? Så fyrer det i morgen. Ja, det må jeg nok sige. Det der er meget spændende, ja. Det må jeg nok sige. Ja, det er god nok, det er god nok. Men hvad er du ved at lave, Benny? Jeg ved at udvide mit cylinderformede hul. Er det dejligt? Og ja, det er meget dejligt, det er det. Og her har jeg min hest, Skinnerben. Har du skinnet din hest? Nej, min hest hedder Skinnerben. Lad mig gætte, det er en skelethest. Ja. Fuck, hvor er du kreativ. Tak, Brian, tak. Ej, hvor er det fedt, det der. Det er fandme fedt for at få ben. Ja, det er det godt, man. Det er fucking fedt. Jeg synes, det er... Altså, jeg vil nok have kaldt den... Hvorfor kan du ikke stå på Lågårds? Eller bone? Han har ikke skinnet ben, altså. Jo, fordi han har skille. Han har en skildpadde, så er han skinnet ben. Ja. Og hvad hedder skildpadden? Den hedder skille. Ja, og skæld har jo ikke noget med... Skillet. Hedder den ikke skille? Jo, det gør han sgu nok. Du er lidt du har skidt der, Gags. Jeg kan ikke sætte lige... Nej, jeg prøver da bare at være mere kreativ. Altså, kreativitet bliver bremset. Men grine ord og spidte mærkninger. Men altså, der har jo simpelthen været nogle base. Der har simpelthen været nogle base at sætte skidt der overalt. Og jeg har et her, det første, der står... Lortebase. Mangler mere råt træ. Hilsen, DG. Jeg har ikke sådan skidt. DG. Eller så skal jeg faktisk mere sige... Lortebase. Mangler meget mere dejligt råt træ. Hilsen, DG. Det var altså en dårlig... DG. Det er... Hvordan kan du finde på at gøre sådan noget, DG? Det er ikke mig. Det er ikke mig. Er du syg? Her har DG smadret dit glas. Det er ikke mig. Okay. Ej, det med kraft, du stopper. Du er dumt at skrive det, mand. Terrorized by DG. Hvad? Ej, DG, mand. Hvorfor gør du sådan noget, DG? Du er ikke så god til det der. Ja, men svin, synes jeg. DG har skidt af din fiskefarm. Sad but true.
Hvad siger du, skat? Du er meget lav. Tag den mikrofon hen til dit ansigt, skat. Det er en ordentlig. Hun sidder lige og ser serier, så... Nej, jeg siger bare, at... sidder hun til serier igen, altså? Nej. Oh my god! Ja, hvad er der? Nå, Brian, der var lige... Ja, den er ikke god, altså. Den er ikke god, så er der jo søkkesynke, altså. Det var faktisk rigtig dårligt. Som en meget religiøs person, så føler man meget stødt over det der. Ja, jeg vil sådan set skide på den religion, så det gør vi lige. Nej, det er et mærkeligt sted at skide, vil jeg sige. Nej, jeg synes, det er meget passende sted. Men det er også et stort lukum, ikke? Så er der plads. Benny! Mut med dig! Jeg står, hvorfor må jeg ikke kigge på dig, mand? Du er gerne bygge en kirke, eller hvad? Nej, jeg er gerne med at bygge en kæmpe lov. Jeg synes, det er meget lige sådan en alterbøs udenfor, som lige kan donere. Nej, jeg er gerne med at bygge kirke, du skal have en kiste her ved siden af sådan en alterbøs, så kan man komme og donere de ting, man gerne vil til kirken. Benny? Så det skal bare doneres pis, eller hvad? Så Dick, han skal bare stå inde derinde og vente, når man kommer og donerer ting ved siden af ham. Ja? Eller hvad er det for en alterbøs, du snakker om? Tak. Ja, hele Lad nu være med de pile der, for helvede. Tilder mig, mand. For satan. Hold da op, mand. Tror du, går nemme. Men der skulle ske meget her, altså. Det ikke har bygget sin kæmpe store futuristic vikingborg. Den er... For satan, der. Og kan ikke sådan, at få bygget noget kinesere halvøj herovre? Ja, ja, det er asiatbygningen, det her, det er asiat. Er der fight herovre, eller hvad? Nej, lad være med det. Det er konfi, men... Stop med det, ikke? Huset er der, det er... Det er en meget høj hyldelyd, du laver der, Gex. Ja, det er sgu ikke det, fordi jeg lader skyde... Nå, men så gør jeg bare sådan her. Ja, okay. Så kan du prøve at gå det her. Ja, ja, så kan du prøve at gå det her. Så kan du gøre det her, så kan du gøre det der, så kan du gøre det der. Så gør jeg bare sådan her. Må du gå hen? Lige præcis, hva'? Hvad fanden? Ja, det er bare sådan, jeg gør, det er bare sådan, jeg gør, altså, der, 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 der. Satan! Hvor kom den fra? DG? Ej, jeg er ikke på en pile, mand, pis. Det er ikke mig. Jeg har fanget den her Mendy-bue her. Mudbreak 3 firma og... Har du fanget en Mendy-bue? Ja, det har jeg, Premix. Nå. Hvad er du skyder efter? Det er lidt langt lige der. Hold da kæft, mand. Au, for helvede, mand. Nede i rammer med dit dumme svin. Dit dumme svin. Dumme svin. Du er sådan en dumme svin, når du gør sådan der. De er ægte italiensk. Det er det bedste her, det på søren. Det er det bedste, det er dit dumme svin. Din dumme svin. Danish gamer. Hvad er de? Hvorfor er de skyde efter hinanden? Jeg ved det jo ikke, mand. Jeg får ikke lov til at lave noget herinde, jo. Det er træning, Benny. Det, ja, det kan man godt se, du ikke får det er træning. Okay. Ej, du får ikke lov til at lave noget herinde, mand. Du har fandme lavet så meget, du kunne gemme dig ind i det, vi vil aldrig finde dig, mand. Nogensinde. Vi har også sagt, at du gerne må lave noget, men så er det sådan, nej, nej, det kan jeg kraftigere i kraft, det vil ikke lave, det kan I fandme, eller, nej, det gider jeg fandme ikke at lave, det kan I fandme ikke at lave. Nå, det giver altså, det skal du altså. Ja, sådan er det bare. Sådan det. Brian, det er jo for at lave sådan en bygning, der går ned med havet og alt muligt. Han har lavet en firkantet kasse. Han håber på, at du spawner en koral. Han har lavet en pisblok 2, eller? Ja, standard hus. Det kan man godt håbe på. Altså, kan man det er faktisk, jeg har lavet et lille sving på det. Det vil du selvfølgelig ikke kunne genkende, hvis det kommer bedre i røven. Men der er faktisk en lille kurve på det hus. Hvor siger du, Brian? Det lyder meget interessant. Ja, det er fordi, at den ikke ligner sig selv fra den anden side. Det er fordi, jeg laver ikke sådan 100% cykelsiske som dig, du ved. Så jeg kan godt forstå, at du tror, at den er firkantet, når du ser den derovre. Og fra den side, du ser den fra, der er den firkantet. Det er rigtigt nok. Men når man ser den fra den anden side, så er den ikke. Og jeg kan godt forstå, at du bliver forvirret. Det kræver også en del mere, end en brøndbyboer, han ville kunne forstå. Så det er vanskeligt. Det kan jeg godt se. Det var vanskeligt. Det kræver vel, at man har haft mere end 8. klasse eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Ja, sådan er det jo. Sådan er det. Sådan det. Ja, sådan er det. Nå, hold da op, man. Men det er lige med det er lige stadig pis. Hold da helt op. Ja, det ved du jo noget om, ikke? Det ved du noget. Ja. Du kan godt lide at tage bade i sådan noget, ikke? Mr. Golden Shower John der. Ja, ja, det er fint nok. Det er fint nok. Fy for satan, hvor er du klar, DG, mand. Ja, det er bare på sit ting. Det er da ikke rart, altså, når man finder ud af sådan noget. Altså, det er da ikke... Ja, det kan jeg da godt, det er se. Det kan du da godt se, ikke? Du er ikke blevet det, altså, det er du ikke. Du kan godt se, ikke? Ud af øjnene der, ikke? Hvad? Ja. Hvad? Det er for... Du er simpelthen en idiot, Benny, hva'?
Benny, du er så fuld, mand. Det kan jeg godt se. Ja, jeg kan godt se det. Jeg det har jeg aldrig oplevet så fuld før, mand. Nej, det er som om, jeg bare er pattestiv, ikke? Altså, det, jeg kan godt se det, altså. Jeg er sgu ked af det, altså. Jeg er sgu ked af det på... på hvis fået rigeligt. På alles vegne. Det er jeg ked af. Det er jeg ked af. Hvor er han henne? Det er han er ude med Brian. Jeg står og kigger rundt på... så han er over, han er over og simpelthen har lavet slik over med Brian. Ja, jeg skulle lige se, hvordan han gik på Sukkerøen der. Han skulle lige købe noget... Skulle lige sove lidt rundt der. Jeg sad lidt fast på venstre side der. Det var sgu lidt klistret af den del, men slap sgu lidt fri. Og det... ja, fuck! Det er, det er en aflang firkant af kasse, du har lavet. Hold da op. Du har sat to søjler lige ved siden. Okay, ja, det er... Ja, den er bødet. Den er bødet, den er bødet. Er du min ø? Er du min ø, simpelthen? Nej, nej, jeg svømmer rundt ud i vandet. Jeg skal fandme ikke ind på det her lorte sted, da. Nå, da, hvad fanden, Gex? Hvad har du lavet? Hvad du død af? Hvad med snipe der, er du sindssygt, man. Tak for sidst. Og det var Promic, der lige fik det, eller hvad? Ja, jeg stod helt oppe på toppen af mit bjerg, uden at kigge, så fik jeg sgu lige nakke, man. Det var ikke helt så godt, det der var, Gex. Åh, finally, I gotcha. Ej, hvor er det der? Der har været en jagt på Gex der i noget tid, kan jeg forstå på det hele, eller hvad? Nej, okay. Det var bare en venskabelig pil, altså. Nå, det er ikke ligesom, når vi skyder efter dig, Benny. Ah, nej, okay. Ja, ja, men... der er en flammende pil imellem venner, du. Ja, det er det, ikke? Og med det sagt, så vil jeg sige... Farvel. Farvel. Allerede? Tak for det, gang. Allerede? Ses på grillen, så man siger. Det bare så langt, når man sidder sammen med jer, ikke? Altså, en pilsur, som går igennem, ikke? Altså, man er, ikke? Altså, så kan tiden godt snakke sig lidt. Jo, men det er den episode, vi sjovere, som jeg husker at like, og... Chokoladen spiser jeg heller ikke sig selv, vel? Så... nej, den spiser sgu ikke sig selv, altså. Vi ses på grillen, altså. Er der værd? Er der værd?